Vi er Camp Red Din Ølbong, stedet hvor du kan komme forbi og få fikset og renset din ølbong kvit og frit. Vi ved alle, at en ølbong hurtigt går i stykker og bliver tæt, eller bliver en smule uhygiejnisk. Men no need to fear. Camp Red Din Ølbong is here. Konceptet er simpelt. Vi er en camp på 9 personer med mange års erfaring på Roskilde Festival. Det betyder også, at vi har ekspertviden, når det gælder ølbong. Vi ved lige, hvad der skal til for at fikse en utæt eller knækket ølbong. Og vi har endda bygget vores egen ølbong helt fra bunden. At redde en ølbong kræver sjældent mere end et par bank med hammeren og et omgang gaffatape. Så er din ølbong 100% funktionel. Men vi slutter ikke bare der. Vil du lige have det finishing touch, rengør vi og desinficerer vi også din ølbong. Så er den så god som ny. Vi medbringer nemlig alt det rengøringsudstyr, du nogensinde kunne få brug for. Hos Camp Red Din Ølbong siger vi et stort, fedt nej tak til trashing. Make your ølbong reusable, not disposable. Så kan vi alle feste videre med bedre samvittighed. Tak.